Hvad så altså? Hvad så altså? Hvad så altså? Hvad så altså nu? Åh, jeg kan slet ikke snakke. Emil! Vi lige stået op. Velkommen til en dejlig ny vlog. Vi har lige stået på hotel her. Kig, kig. Mig og Markus. Var det hyggeligt eller hvad? Det var måske lidt svært at få sovet, ikke? Du stalker lidt meget, men altså, det er et fint værelse, men det var lidt svært at få sovet. I hvert fald, i dag der skal vi på tur. Vi har været på tur i 5 dage streg nu. Det her det er aller sidste dag. Og ej, vi kommer til at savne det. Vi har været på en hyggelig tur med Team Albert Movie. Og det er mega nice. Og hvis I ikke har været inde og se filmen endnu, så hop ind og gør det. Fordi I kommer til at fortryde det, hvis I ikke gør det. Fordi alle, der ender at se den, folk er altid sådan her. Jamen, vi troede egentlig, det var en lortedum YouTube-film, der bare handlede om, du gik og var lidt sjov og... Det er det overhovedet ikke. I kommer til at se en helt ny side af mig, hvis I ser den. Jeg er mere stille og rolig. Det er som en helt normal film. Jeg spiller skuespil. Vi snakker sådan her til hinanden. Vi snakker ikke det helt vildt. Vi snakker bare vildt, fordi at... Hvorfor er det egentlig, man snakker vildt, Mark? Hvorfor man snakker vildt? Jamen, det er jo det der, du... Altså, du snakkede jo om det i går. Det er det der med, at man skal jo kunne høre, hvad du siger. Altså... Skal vi ned til turbussen? Nej, først skal vi have morgenmad. Glæder daddy til. Vi er i Svendborg lige nu. Vi skal til mange byer i dag. Vi skal både på Fyn og Sjælland. Så lad os komme i gang. Hej hej. Godmorgen. Er I klar? Vi har fået kaffe. Hvad har I fået? Kaffe. Hvad siger du, Yeezy mamma? Jeg spørger, om I skal have kaffe. Ja. Yeah. Yeezy mamma, hun styrer det. Gerne mad. Skal du også have, Markus? Ja, jeg skal også have laks. Jeg ved ikke, der er ikke så meget at sige nu, Markus. Hvorfor skal vi filme det her? Var det ikke dig, der synes, det kunne være sjovt at se? Sådan en kendt spiser om morgenen. Var det ikke det, der kunne være sjovt, eller? Jeg er en lille fan. Vil du se, hvad jeg spiser? Det spiser jeg hver morgen, det her. Okay. Er det ikke fedt? Jo. Et banansmil. Banan. Tak skal du have. Jeg tror, det her skoling på igen i dag. Starter vi godt ud. Jeg synes, at folk skal tage ind og se filmen. Ja, tage ind og se filmen. Prøv at høre her, nu er jeg faktisk en virkelig god ven. Og så bærer jeg Markus kuffert ind, fordi han ikke selv kan. Men i hvert fald, vi er i turbussen. Jeg har fundet navn til turbussen, den skal hedde... Hvad skal den hedde? Troels de Bus. Ja! Det er det gule hus. Ved du, hvad det første sted er, vi skal over til, Olivia? Ja, det er vist Odense. Og det er virkelig dejligt at se så mange af jer, der ender at se den biografen. Vi bliver så glade. Jeg tror, vi har taget billeder med over 1000 mennesker på den her tur. Det er sindssygt. Det er været crazy fedt. Vi har taget billeder med rigtig mange, og det er så dejligt at se jer. Der er mange, der har taget billeder kun med dig. Det er det, jeg siger. Det er så dejligt at se. Flotte huse, siger Danny. Det er nogle flotte huse. Markus, det er fordi, jeg har lavet en sang til dig. Har du lavet en sang til mig? Og jeg har ligget hele natten. Har du ligget hele natten og tænkt på Markus? Hold da op, det glæder jeg mig til at høre. Så den kommer nu. Jeg glæder mig så meget. Markus, du er sød. Du er lige noget for Albert og noget for mig. Var den ikke god? Og hvor mange har du så? Kunne du lide den, Markus? Det var lidt mærkeligt, var det ikke? Du har tænkt over den der hele anden? Nu har vi kørt lidt, og Olivia siger noget til mig. Jeg har skrevet en sang til dig, og jeg har faktisk indspillet den hele natten. Er det den der? Ja, det er den. Daddy Cool. Jeg elsker den her sang. Daddy. Daddy cool, daddy cool. Dorte, hvorfor er det, I ikke vil køre i flydebilen? Fordi der ikke er plads. Men du vil hellere køre i den, ikke Dorte? Nej, Albert, det vil jeg faktisk ikke. Daddy Styt / flydebilen. Det er den sygeste turbus ever. Hvis I kan se videoen, hvor vi laver bilen og sådan noget, så tjek det her op i kortene. Sindssyg bil. Daddy Styt! Så er vi kommet til Odense, mand. Er du klar, Olivia? Ja, det er. Og I har sikkert tænkt, hvor er Laura? Er Laura ikke med på tur? Albert, din kæreste, hvor er hun? Hun står her og gemmer sig, ved ikke. Laura, du skal ikke gemme dig bag din hvide et eller andet. Kom nu her, Laura. Hej. Hej, Laura. Hello. Hvorfor har du ikke sovet med os i Svendborg? Nej, jeg gad da ikke lige mere. Jeg skulle lige have en pause. Mere nu? Ja. Jeg har tænkt til noget til daddy-mobilen, ikke? Daddy-mobilen skal fucking have sådan en der. Hvor der er en hest? Er vi enige? Er den så fed, den der? Vil ikke være sjov med en enhjørning? Hej. Daddy skal have den der hest. Så skal vi ind og hilse på fans. Daddy skal lige være klar i sin selfie-arm. Daddy er klar. Ret sjovt at kalde sig selv daddy. Måske er jeg daddy. Måske har mig og Laura et barn. Er det ikke rigtigt, Laura, at vi har et barn sammen? Det håber jeg. Så er der noget, jeg ikke har lagt mærke til i hvert fald. Kan man få det der flyverdrag på, når man... Hvor er det? Hvem er det? Hvor jeg skal komme til. Så er vi klar til at skrive autografer. Lad os gå ud til dem. Nu kan vi lige tjekke her i stedet for. Ej, det er helt. Velkommen til Team Albert. Det er fedt at have flyverdragt på. Kom med mig. Folk, der går i flyverdragt, de er fucking seje. Jeg elsker folk, der går i flyverdragt. Hvad siger du, Marius, til det? Jeg er ikke noget imod folk i flyverdragt. Jeg synes måske bare, det er lidt mærkeligt, du skal tage billeder af den der nu. Jeg ligner en havnearbejder. Ikke? Albert, så er det nu. Kom her. Daddy. Albert danser den her. Åh, daddy. Det er fashion week. Daddy. Kan I lide i flyverdragt? Det kan du ikke lide. Han kan ikke lide det. Daddy, han kan lide det fashion, mand. Kan I lide min flyverdragt? Ja. Det ender med, at jeg sælger den der flyverdragt, så laver jeg Daddy Collection. Det bliver din form for merch, ikke? Det bliver, at du laver flyverdragt. Yes, var det så grimt? The Blood Gang. Daddy. Jeg ved ikke, hvad det her betyder, men det er crazy. Har du tit flyverdragt på? Men det har Daddy. Hvem holder du med på
Jeg holder ikke med nogen i fodbold, men havnegrillen kom ned. Hej, kan du lide min flyverdragt? Ja, ja, ja. Det er fashion. Okay. Ja. Der er rigtig mange. Alle forældrene, de står bare og kigger på dem med afsky. Hvad er det for en mand, vores børn er fans af? Jeg vil gerne indrømme nu, man. Nu får jeg det lidt varmt i den her. Jeg får det rigtig varmt. Så tager den bag. Men den er varm. Kan jeg gå ud og tage den af noget? Nej, du skal ikke have den af. Ja, det er fucking varmt, mand. Det kan jeg godt forstå. Respekt. Køen er færdig. Jeg klarer det hele i flyverdrag. Kom igen. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi... Var det din flyverdrag? Nej, det er det dog ikke. Det er biografchefen. Nå, det er biografchefens flyverdrag. Kan du præsentere filmen nu, og jeg er nødt til at gøre det i flyverdrag. Der er ikke mange... Nu er du nødt til. Nu har du den på, så du er nødt til at gøre det. Wish me luck. Har vi det varmt, eller hvad? Har det rigtig varmt. Jeg har valgt at tage flyverdragt på. Kan I lide den? Nej. I kan ikke lide den. Nu skal vi til at se Team Albert Me film. Mega, mega sjov, spændende film. Verdens bedste film. Jeg synes, det er en rigtig dejlig film. Hvor mange har fået et billede med mig i flyverdragt? Flyverdragt! Flyverdragt! Hold nu kæft. Hvor skal den af nu? Så er der souvenir. Hvem vil have den? Yes! Er det dig, Albert? Ja, når der lugter. En time med flyverdræk på. Kan du lige med i flyverdrækken? Ja. Jeg kommer fucking til at miste den. Jeg kommer til at savne den. Hvor vil jeg gerne have den med hjem, ikke? Dejlig flyverdræk. Så hvad? Så er det klar. Ja, til at sige farvel. Det er okay. Du kan bare købe en ny. Fuck, kommer bare den dejlig. Den her kommer til at savne. Skal vi stjæle med? Farvel! Farvel! Det er din flyverdragt over nu. Pas på den. Det er skraldedragten. Hvad er det? Det er skraldedragten, du hoppede i. Er det en skrald? Er det den skraldemænd, der går rundt med? Fy for sat. Kæft for ulækkert, mand. Nå, vi skal videre til næste sted. Vi ses. Vi skal til Slavhus. Hvad laver du? Hvor vi skal være? Du skal stoppe med det der. Me too. Team Albert! Yeah. Team Albert! Hvor er vi på vej hen nu, Laura? Vi er på vej til Slagelse. Jeg savner allerede mine flyverdragte. Nej, det gør jeg ikke. Men du har da stået flettet helt ind, efter vi optog. Hvad? Vi skal grave det sidste skrald op fra skraldespanden, og så tager det sådan ikke lige så på. Yes! Velkommen til Slagelse, mand. Hej, min ven. Velkommen til. Har fået det, det er Slagelse? Det er det. Er der mange mennesker derinde? Fuld sal. Bare hvis du kunne mærke solen på det, kan du finde det slag? Efterår, ikke? Daddy. Der er fuld sal, og det er mega dejligt at tænde og se at film. Jeg kan ikke se det igen. Jeg elsker Slagelse. Der sker så meget. Kig. Er du klar, Laura? Det er skal du også prøve, Olivia? Nej, hey, hvad skal jeg? Nej, Albert, stop. Fuck beef. Tror du, det er min biograf? Tror du, det var en eller anden rocker eller? Slagelse. Kommer der noget nyt clown, Markus? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det gør det. Jeg ved det ikke. Vi har snakket med Markus om, at det kunne være sjovt, hvis der kom ind, du ved. Bo the movie. Ja, det kunne da være meget sjovt, kunne det ikke? Men nu hopper vi ind i biografen for at se, hvor mange mennesker der er. Hvad? Hvor fanden? Kunne du ikke finde på at sælge dine sko, Dorte? Jo. Hej! Siger du sammen med Markus? Der er fandme kommet mange mennesker, det er så dejligt. Hvad er det for en sang, hører det her? Alle folk, de kender mit navn. Det her det er faktisk en sang, som man ikke helt kender, men som jeg også har udgivet, der hedder Alle kender mit navn. Den er fra filmen. I kan hoppe ind og streame den på Spotify. Laura? Ja! Yeah. Tror du, Markus, du sørger til kaffe? Hvad siger du? Alle folk, de kender mit navn. Den hopper jeg lige ind og høre. De skal ind og høre Venner-forlidet duet-version. Er I klar til at se filmen, piger? Ja. Glæder I jer? Ja. I skal huske at gå ind og se den. Jeg tror, den er virkelig, den bliver så god. Sker der noget i Slagelse? Ja, der sker mange ting. Giver mig lige sige der. Fuck, står med graffiti, står der fuck beef. Er det dig? Nej. Det er slet ikke. Ja! Kan I ikke tage hænderne op? Som han nævnte, så har vi skudt den på kun 18 dage med kanden og... Hvad synes I om Slagelse? Slagelse var for fedt. Der var virkelig mange mennesker. Fuck, hvorfor skulle jeg også gå den her vej? Kan jeg få dig til at skrive en autograf til min fætter? Ja, det er rigtig lykkeligt. Prøv lige at høre, jeg. Der var rigtig mange, der har været sådan der. Albert, vi kan se, du har fået nye sko. Albert, er det ikke de sko, der var på i filmen? Jo. Regner, jeg håber ikke, du ser med. Det bliver et problem, hvis der er nogen, der opdager det. Få det, Magnus. Albert? Ja? Er det en af de sko, du også havde på i filmen? Ja. Vi har jo afleveret alt, vores kostume. Vi har afleveret vores, hvorfor har du så fået lov til at få dit? Men det var Yeezy mamma, der gav mig dem. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gjorde alt. Det er Albert skuffet. Vi har lige fået en fan, tak for det. Næver for ærger. Magnus, hvad sker der? Vi må over tjekke, hvad det er. Det er noget mystisk noget, der. Det der sker, det er simpelthen mig og Magnus, vi har kørt det på den her landevej i mange timer nu. Og der kommer helt tiden nogle høje her. Og der gemmer sig et eller andet ind i midt. Og nu vil vi finde ud af, hvad der er i midt. Det er helt sp-
spændende at se, hvad der er derinde. Godt kunne lægge nogle grave derinde. Det er også lidt øv, fordi vi kommer for sent til den anden biograf nu, på grund af os, fordi vi lige skulle tjekke der. Men sådan er det. Ej. Hvad er det, Albert? Sump. Jeg vidste. Men jeg troede, det ville være crazy. Det her landmænd, der smider de døde mennesker ned. Ligger der bare døde mennesker ned i den der? Jeg skal lige tisse for fanden. Ja, vi filmer bare søen. Nå, hvad tror I det var? En sø. Dorte har ret, det var en sø. Det var meget, meget spændende, ikke? Nu er vi i Næstved, og vi skal Næstved. Jo. For se mig lige nu, de prøver at følge med. Ja, okay, Marcus. Er den fyldt, Dorte? Nej, helt fyldt. Den kom direkte fra Yeezy, mamma. Lav en udsendelse så meget på Instagram. Lav. Hej. Er vi klar til at se film? Nej. Yeah. Og ingen siger nej. Hvad skal vi se nu? Jeg ved ikke, hvad jeg har sagt til jer. I skal kun tælle og se min film, men jeg har fundet en. Jeg vil så gerne se den film her. Den hedder Te med damerne. Kæft, det er yndlingsfilmen. Ej, den vil jeg gerne se. Jeg kan ikke mindes noget lignende, hvor jeg har grinet lige fra start til slut. Te med damerne, mand. Først lige tænder til Team Albert Movie. Ja, Albert han er til lige en bagels lige i øjeblikket, og han skal tage noget med til mig. Nå, okay. Hej Albert. Så er der bagels. Hvad tror du, jeg har givet dig? Du har fået en lorte fucking sandwich. Ej, du har fået en med Nutella. Der er bare sådan en helt crazy med bananer og Nutella. Må jeg få en autograf? Marcus, luk lige døren. Ja, ikke? Farvel, min ven. Få det sagt. Ej, det min ven, det var sjov. Det var sjov, du må. Selvfølgelig får det, vi laver sjov, mand. Ny Nykøbing Falster. Tak for det. Ej, en flot hat. Hej. Hej. Fedt, mand. Så er vi klar til flere selfies. Hvad har du der? Det er bare lige nogle gaver. Ej, tusind tak. Ej, hvor er du sød. Hvad hedder du? Laura. Hej. Hvad hedder du? Michelle. Ej, en tegning. Hvor er den fin, mand. Mange, mange tak. Er I ikke blevet kærester? Er vi det? Det ved jeg ikke. Jamen, jeg vil bare spørge, må jeg ikke tage den her med? Det må du vel godt. Vi ses, Albert. Ja, vi ses. Hej. Hej. Måtte han det? Hvad siger I? Du har malet for bilen. Kan I lide bilen? Ja. Du ser Laura. I just wish I could be like you then. Hvor er vi nu? Rose top. Værsgo. Der er sindssygt mange. Hvad skal vi se? Så er vi kommet til Holbæk, og der hænger en kæmpe poster af Daddy. Det er en meget, meget flot storskærm, du har derude. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi kommer til Holbæk, ja, og der er også en masse mennesker, der venter på os. I kan se, der er alle mulige plakater her og alt muligt. Vi vælger simpelthen at stoppe langt nu, fordi jeg ikke særlig meget strøm på mit kamera. Det har været rigtig, rigtig dejligt at være på tur. Ja, det har jeg. Det har været super. Slutter turen, vi kommer ikke flere steder hen. Husk at hoppe ind og se filmen. Gør det, mand. I vil fortryde det, hvis I ikke gør det, så hop ind og gør det, så bliver vi også glade. Ha det mega godt. Vi ses, Team Albert. Hop ind og se den. Hey! Hop ind og se. Og er vi kærester?